og nu direkte fra Rådhuspladsen i København. Her er Aftenshowet. Ja, yeah. Velkommen indenfor her i aften, så jeg kan lige så godt sige det, som det er. For, til at begynde med, jeg er Ene Hane i aften her ved bordet. Jeg har selvfølgelig denne. Det dejlige menneske ved siden af mig. Nej, men derudover så har jeg en masse gode folk her i vores selskab. Det tager vi nemlig her i aften, så det senere. Jeg hader at skændes med min hovedpine. Det, eller min kone hedder hun jo også, men... Komiker Linda P. tager i en ny bog fat om sit livs største krise, der ramte hende efter mange år med alkohol og stofmisbrug. I går var der ikke mange, der kendte Christoffer Hahn, men nu har hele verden fået øjnene op for den vikarierende modmand efter det danske fodboldlandsholdskamp i går. Mød ham senere. Og så fortæller skuespiller Bodil Jørgensen, hvorfor hun har kastet sig ud i lange gåture for at hjælpe børn med hjerteproblemer. Nå, Mette, lad os starte med den her finanslovssnak. Ja, og så vender vi ellers noget af det, som... Men det er simpelthen... Frihed. Friheden. Det er simpelthen at være en del af det, vi er skabt til at være en del af. Det er rigtigt. Og så får vi også perspektiv på, hvor små vi er i forhold til naturen, og det er vigtigt. Tak for de mange inspirerende ord, ikke mindst også i hvert fald. Her til sidst. Vi kom godt nok omkring det mange emner. Faktisk lige at tænke over, man ikke skulle tage sig en lille aften. Det var som om, at tiden fløj afsted. Altså alle de der emner, vi havde op og vende, altså godt bruge lidt mere tid, ikke? Ja. Nå. Men tak for jeres selskab i hvert fald. Vi er i aftenen tilbage på mandag. Nu håber jeg, I bliver her på DR1, fordi Susanne, man kan komme med til Grenaa en tur. Hvad er det, der sker i Grenaa? Jamen, guld i købstederne har simpelthen været i Grenaa,